MC Tour 2012. MC Tour 2. Take 2 and Take two. Action! Hej alle, det er en fed tur det her. Det kan klart anbefales til folk, der har problemer i livet. Det kan erstatte i hver form for lykkevilde det her. Det er helt rock godt. Nu vil jeg arbejde med videre med min jakke. Det er meget vigtigt, at man har udstyret i orden. Det har også været hjemmefra. Så det skal jeg bare køre, som smurt.